er, hvad der sker, når familier de bliver smadret. Omkring 1% af børn i Danmark bliver anbragt i en plejefamilie. Det her er Tati, og hun er plejemor til Therese på 5 år. Ved du, hvorfor et børn bliver anbragt i en plejefamilie? Ja, det ved jeg godt. Det gør de for eksempel, hvis deres egen mor og far ikke kan passe dem. Det kan også være, hvis for eksempel, at deres forældre har været ude for en tragisk ulykke, og der ikke er nogen i andre familiemedlemmer, der kan passe dem, så kan man også komme i en plejefamilie. Hvordan bliver det opdaget, at barnet skal i plejefamilie? Altså som regel, så bliver det opdaget for eksempel i børnehaven, eller i vuggestuen, eller i skolen. Det kan være pædagogerne eller lærerne, der registrerer, at der er noget galt. I nogle tilfælde kan det også være forældrene selv, der kommer op på kommunen og siger, at de ikke kan magte deres barn. Og det kan også godt være jordmoren, der kommer, når barnet er helt lille, og observerer, at der er noget helt galt her, og de ikke selv kan passe deres barn. Men kan man komme tilbage til ens biologiske forældre, hvis man er blevet anbragt sådan i en plejefamilie? Ja, det kan man godt. Altså altid, når et plejebarn bliver anbragt hos en plejefamilie, så er det altid med henblik på at få barnet hjem igen. Så der er altid den mulighed, at hvis mor eller far bliver raske igen, eller får det godt igen, og kommunen vurderer, at nu kan de godt tage sig af deres eget barn, så får de deres barn hjem. Der er dog kommet nogle nye regler nu her, hvor at man går ind også og kigger på barnets tarv, det der hedder barnets tarv. Og det vil sige, at hvis barnet har boet hos sin plejefamilie i mange år, over 3 år, så selvom at ens rigtige biologiske mor og far bliver raske igen, så går man ind og kigger på, hvor har barnet sin tilknytning. For eksempel, jamen nu har barnet gået i skole, har fritidsinteresser og har kammerater og venner hos sin plejefamilie. Så kan man sige, jamen det er barnet fra at komme hjem til sin mor og far igen. Og nu har barnet så stor tilknytning til den her plejefamilie, og nu bliver skolen her, selvom sin mor og far er raske igen. Så det er noget nyt, der kommer ind i lovgivningen. Hvad sker der så, hvis plejefamilien ikke kan magte plejebarnet? Altså der kan jo være mange årsager til, at man ikke kan magte et plejebarn. Det kan være, at der bliver konstateret diverse sygdomme omkring plejebarnet. For eksempel ADHD eller andre sygdomme, der gør det. Det kan også være noget, der sker i plejefamiliens egen familie, der gør, at man ikke kan magte. Hvis det sker, så involverer man selvfølgelig kommunen og snakker med dem. Og så sker der som regel det, at enten så finder kommunen en ny plejefamilie. Det kan også være, at man vurderer, at barnet ikke skal ud i en ny plejefamilie, men skal på en døgninstitution, altså det, man kalder et børnehjem. Hvad har det betydning for samfundet, at man kommer i plejefamilie? Altså i Danmark så er vores samfund bygget op omkring demokrati, og det betyder, at alle skal have lige muligheder for at få sig et godt og lykkeligt liv. Og det er jo det, man prøver på at give de her plejebørn ved at sætte dem i en plejefamilie, som kan give dem alle de værdier og behov, som et barn har brug for. På længere sigt kan man sige, at den betydning, det har for samfundet, det er, at man ønsker, at de skal uddanne sig og få sig et lykkeligt og værdifuldt liv og få sig et arbejde. Det er egentlig det, man ønsker fra samfundets side ved at placere børn i plejefamilie, fordi man vil have, at de skal have lige muligheder, som alle andre børn har. Så det er sådan set den betydning, det har, at de senere hen også kan bidrage til samfundet, når de bliver voksne og skal klare sig selv. Det her det er Valentin på 7 år, og han er plejestorebror til Therese. Hvordan vil du beskrive Therese? Hun er sjov at lege med, og hun er sød.
Synes du også, hun kan være irriterende en gang imellem? Ja, hun tuder nogle gange. Hvorfor tuder hun? Hun falder nogle gange. Her det er Victoria på 10 år, og hun er plejestorsøster til Therese. Betragter du Therese som din rigtige lille søster? Ja, det gør jeg. Hvordan ville du have det, hvis Therese hun ikke skulle bo her længere? Jeg ville være ked af det, for så havde jeg ikke nogen lille søster, fordi jeg godt ville have nogen at lege med. Og at Valentin, han vil kun spille fodbold, så det kan jeg jo ikke, for jeg er ikke god til det. Her det er Therese på 5 år, og hun bor i plejefamilie. Er du glad for at bo her sammen med mor Tati og far Nikolaj? Ja. Ja. Er det sjovt? Er de søde? Ja. Det var godt. Therese, hvem vil du helst bo hos? Hos mor Martina eller hos mor Tati? Mor Tati. Ja. Savner du nogle gange mor Martina? Ja. Ved du, hvorfor du ikke bor hos hende? Nej. Nej. Okay.